Godmorgen alle sammen, og jeg håber, I har haft en god dag i går og god aften. Og da jeg kender fjernvarmebranchen, så en særlig tak for, at så mange er dukket op her til morgen. Det ved jeg har krævet en indsats. Vi starter lige lidt i mål. Klimaforandringerne er alvorlige. De er menneskeskabte. Verden er ikke på vej til at nå det, vi har lovet, nemlig at begrænse temperaturstigningen til 1,5 grad. Vi ved alle sammen, hvad det skyldes. Vi brænder for meget fossil energi af. På den måde er det jo let. Det handler om at holde op med at brænde olie, gas og kul af. Og hvorfor, kan man jo tænke lidt over, hvorfor er det så, at der ikke sker noget? Fordi der er jo sådan set ikke noget vidensmæssigt nyt i, at vi ikke er på ret kurs i verden. Hvorfor gør mennesker ikke bare det, som videnskaben siger? Og det gør mennesker jo ikke i virkeligheden af nogle også ret simple grunde. Nemlig, at man kan jo ikke forestille sig, at et velfungerende samfund kan eksistere uden energi. Adgangen til energi, der er sikker, der er til at betale, det er livsnerven i at have et velfungerende samfund. 3 dage efter elforsyningen svigter, der står middelalderen og banker på byporten. Der bliver koldt i stuerne, vandforsyningen virker ikke, kommunikationen virker ikke osv. Så den opgave, der står foran os, det er så at vise en vej, hvor vi kan sige farvel til de fossile brændsler, men gøre det på en måde, så mennesker kan få det, de har behov for, nemlig al den glæde og nytte, som der ligger i at kunne tæmme energien og bruge energien, men så gøre det på en måde, der er ansvarlig i forhold til fremtiden. Og arbejdet er selvfølgelig ikke slut globalt. Det er det heller ikke helt endnu. Men hvis vi så vender blikket imod vores land, Danmark, så synes jeg, det er en meget god anledning. Vi skal jo til næste år i gang med at revidere klimaloven, og det er jo sådan set et meget godt tidspunkt også lige at stoppe lidt op og kigge på, hvor er vi egentlig henne, og hvor er vi på vej hen. Nogle af jer ved, at jeg har arbejdet en lille smule med energisektoren, før jeg blev minister, og tilbage der, da det begyndte i 2006-7 stykker, der var det energisektoren, der var klimaproblemet. Det var det forhold, at I kun kunne varme stuerne op ved at bruge kul og gas. Det var jo det, vi kunne. Og hvis man så kigger på, hvor vi står i dag, ja, så er vores energisektor jo fuldstændig forandret. Når man kigger frem mod 2030, så er vi jo færdige med at bruge fossile brændsler i den danske energisektor. I varmer ikke hjemmene op længere. Det kan godt være, at der er en lille spidslast et eller andet sted, men ellers så er kullet væk. Undtagen i Aalborg selvfølgelig, men altså en dag så kommer. Det kan være, at Aalborg en dag skal have fjernvarmeprisen, vi venter og ser. Men når lige det der er overstået, så er vi jo ved at være på alle måder færdig med fossile brændsler i varmesektoren. Det er jo fantastisk. Det sker jo parallelt. Energien skal jo komme med det andet sted fra, så det sker jo selvfølgelig samtidig med, at vi så udbygger væsentligt med grøn energi på elsiden. Og selvom grøn strøm, bliver den vigtigste kilde til at erstatte de fossile brændsler, så kan det jo selv sagt ikke stå alene. Og den virkelighed, I kigger ind i som sektor, det er så fra en verden, hvor det var relativt simpelt at tage noget overskudsvarme fra kraftværkerne, til nu at skal bygge et grønt energisystem, et grønt varmesystem, som jo selvfølgelig bliver langt mere komplekst og forskelligartet. Og det har jeg tillid til, at I kan håndtere. Det bliver jo nogle satser på geotermi, kan jeg se her på første række. Krydser fingre for, at det går godt. Der vil være fortsat en rumtid nu en rolle at spille for bæredygtig biomasse. Der vil være overskudsvarme, der skal høstes. Der vil være solvarme. Der vil være øget brug af el i varmeforsyningen. Sammen med energieffektivisering. Sammen med at digitalisering, der også betyder, at I kommer også ind i et forløb, hvor I kommer til at kigge på prissætningen af fjernvarmen, mere fleksibel varmeforbrug, bedre muligheder for at lagre osv. Det hele bliver lidt mere komplekst. Men når vi rammer 2030,
så står vi et sted, hvor varmeforsyningen i Danmark er grøn. Det er den, når det gælder fjernvarme. Det vil den jo sådan set også være for langt hovedparten af den individuelle opvarmning. Fordi i samme periode er der jo sket det her biogas. Omkostningen er faldet, biogasproduktionen er steget, og det vil sige, at den gas, som vi forbruger i Danmark, den vil være grøn. Den øvrige gas, vi producerer i Nordsøen, den vil gå til eksport. Så er vi altså i en situation i 30, hvor både individuel og kollektiv opvarmning i det her land er grøn. Det er fantastisk. Det mener jeg fører os 2 steder hen. Det ene, for så lige at vende tilbage til starten, det er, at det kunne være ret fedt, hvis resten af verden gad at gå ned ad den vej, vi er gået ned ad. Så for mig betyder det, at vi har en forpligtelse til at tage de erfaringer, vi har i Danmark, I har som sektor, med at bygge en grøn varmeforsyning, der kan levere sikker energi og betalbar energi, baseret på grønne kilder. Den viden skal vi stille til rådighed for resten af verden. Jeg ved, der er mange leverandører til fjernvarmesektoren. Her det er jo først og fremmest jer, der har den opgave at sørge for, at de løsninger, som er her, at de kan blive gjort kommercielt skalerbare, sådan så at andre har mulighed for at chippe ind i det og købe det. Det kan også være, David, der er en enkelt rådgiver et eller andet sted, der også kan få en forretning ud af det, så Teknologisk Institut og Rambøll og Covia, hvad de hedder det ud af, der er selvfølgelig også noget for jer at lave med at formidle viden. Det andet, det fører til, det er, at nu bliver opgaven for jer at optimere. Fordi i virkeligheden, når klimaudfordringen, kan man sige, for jeres sektor er jo ved at være løst. Hvad kommer det så til at handle om fremadrettet? Jo, det er jo, at vi skal have optimeret det grønne energisystem. Jeres opgave er jo at sikre, at det er effektivt. Det handler om forbrugerpriser, lave priser. Det handler selvfølgelig om forsyningssikkerhed. Det er det, der bliver omdrejningspunktet fremadrettet. Og der er virkeligheden jo bare, at når man kigger på den fossile økonomi, der har vi brugt, 150 år, 130 år, mere 150 er nok mere rigtigt, på at optimere og forbedre hele tiden effektiviteten i den økonomi. Og det rulle, vi skal ind i nu, det er, at vi skal jo have optimeret den grønne økonomi, og vi har ikke 150 år til det. Så uagtet, at man på en måde kan sige, at jeres klimaopgave er løst, fordi nu er det grønt, ja, men vi skal jo have optimeret det grønne system, sådan så vi kan få omkostningerne ned, og når omkostningerne kommer ned, så er der jo flere, der vil være del af det. Dermed så også sagt, at jeg er ikke minister for fjernvarme. Jeg er ikke minister for individuelle varmeløsninger. Jeg er minister for sikkerhed, grønt, men også for lave priser. Og dermed diskussionen om, hvem skal så have del af en kollektiv løsning, og hvem skal være individuelt, det bliver jo et game om, hvem kan levere den bedste og billigste løsning, det som forbrugerne vil have. Og der har jeg tillid til, at I stadigvæk har muligheder for at optimere og komme endnu længere i at sørge for, at fjernvarmeproduktet så også er et attraktivt produkt for de kunder, der får det tilbudt. Det bliver ikke lettere, det bliver mere komplekst. I kommer til at skal forny jer. Kim, jeg hørte, du sagde i indledningen, at I også skulle diskutere kompetencer osv. Og det er klart, når verden bliver mere kompleks, så presser det vores kompetencer. Og jeg kan da levende forestille mig, at nogle steder, der kan det også presse på nogle diskussioner i fjernvarmesektoren om strukturen. Kan man sørge for at have kompetencerne in-house i en mere kompleks verden, hvis man er et mindre selskab? Og det tænker jeg, det er også sådan nogle diskussioner, I har. Der findes jo mange løsninger på sådan en udfordring. Det betyder jo ikke, at man skal lægge sig sammen, men det betyder, tænker jeg, nogle overvejelser om, hvad håndterer man in-house, og hvad håndterer man i samarbejder med andre osv. Så det er der mange svar på. Jeg glæder mig til, at vi skal videre. Og der er måske lige en ting mere, jeg vil nævne, fordi det, der så er det super spændende, det er, udover hvad der sker i fjernvarmen, så sker der jo noget rundt om jer. Vi kommer til at se CO2-fangstanlæg i det her land. Det skal selvfølgelig spille sammen, og det er jo særligt affaldsværkerne, jeg vil tro, de store biomassefyrede værker, som Portland, der er i spil her. De skal jo også spille sammen med fjernvarmesystemet. Vi kommer til at se brint, overskudsvarmemuligheder der, kommer også til at spille sammen med fjernvarmesystemet. Så den samfundsudvikling, der vil være rundt om os, der bliver der nye kilder til at finde makker, der kan spille sammen med fjernvarmen. Og det glæder jeg mig også til at se, hvordan I kan udnytte, hvordan sektoren kan komme videre med det. Vi er på vej imod nullet for energisektoren isoleret set,
Når vi kommer på den anden side af 30, så vil vi have en dansk energisektor, som kan være en sektor, der optager CO2. Det skal vi have optimeret, så det er også økonomisk ansvarligt, for lige så snart det bliver økonomisk ansvarligt, så er der nogen, der gider at kopiere det. Så held og lykke til jer på rejsen. Jeg glæder mig til det videre samarbejde. Tak. Tak for det, det gør vi også, og jeg vil egentlig også godt lige kvittere for, at vi med dig, Lars, også har en minister, vi kan kommunikere lidt med en gang imellem, også uden for de formelle møder. Det betyder rigtig meget for os. Men det er ikke alt, vi sådan bliver hele vejen rundt er enige om. Og du er jo også minister for en hel masse andet end fjernvarme. Men der er noget, der optager salen her. Ikke? Nu brugte du selv ordet tillid. Ikke? Og for det første så er den regulering, der ligesom er på vej gennem Folketinget nu, er jo ikke sådan en tillidsregulering med prislofter og sådan noget. Ikke? Men det tænker jeg ikke, vi sådan har tid til at forhandle på plads her. Men jeg tænker, at du måske godt kunne sætte nogle ord på det andet prisloft, yes, som vi har kommunikeret en del om i ikke bare et år, men flere år, tænker jeg lidt. Altså nu vil jeg bare lige sige noget til jer. Jeg synes ikke, I skal være så hårde ved Kim. Der var der var en anden minister, der hed Lars på et tidspunkt. Det var noget med, han var også fin på. I ved, hvem jeg tænker på. Han satte en proces i gang, og vi skulle have dereguleret fjernvarmesektoren, indtægtsrammer, fri egenkapital, forrentning. Det var Dansk Fjernvarme marginalt imod. Jeg tror, du har brugt en time eller to på den sag, Kim. Den ender så med en aftale om at indføre et prisloft, som er noget andet. Det er skrevet ned i en aftale, hvor et række partier så har lavet et forlig, der er ret præcist. Moderaterne ikke var del af det. Det blev mit lod at implementere det. I har fået et ret blidt prisloft. Jeg synes ikke, I skal være så hårde ved Kim. Ud fra sådan en lobbybetragtning, så synes jeg, at han har gjort det okay, så tør lige i øjnene. Og i hvert fald lade være med at være sur på Kim, fordi I er landet. Hold nu kæft, hvis man kigger på den proces. I er landet et helt andet sted, end der, hvor den startede. Om jeg skal sige tillykke eller ej, det behøver jeg ikke her. Jeg konstaterer bare, det er det, der foregår. Så lad være, Kim, rank ryggen. Godt lobbyarbejde. Tillykke med det. Overskudsvarme prisloftet. Jeg tror, jeg har lyst til at svare. Der er virkelig 2 ting at sige om det. Vi skal have et overskudsvarmeloft af en grund. Den grund, den kan man godt diskutere, om den er så relevant, som man troede engang. Og hvorfor det? Jo, men det er jo fordi, at verden bliver mere og mere kompleks, og det vil sige, at de løsninger, der kommer til at virke lokalt, de kan være ret svære at oversætte på en generel formel i noget central regulering. Og derfor er mit sådan politiske udgangspunkt for det her, det er, at jeg er altid lidt nervøs for, hvis vi har for meget regulering, der ligger sig, hvad skal man sige, ind imellem her. Ikke? Fordi vi har i Danmark en lokal ejet varmeforsyningssektor. I sidder i bestyrelserne, I er ansvarlige. I optager lån på kommunekreditter. I bygger et eller andet. Det er jeres ansvar. Det er jeres ansvar, det går godt. Det er jer, der skal møde forbrugerne. Det er jer, der skal møde jeres ejer. Hvis I gør noget med hovedet under armen, så er det jeres ansvar. Ikke? Det er ikke mig, der sidder og laver investeringsbeslutninger i jeres sektor. Det er jer, der gør det. Hvis ikke jeg kan have tillid til, at I forvalter det ordentligt, så har vi jo et kæmpe problem, mand. Så skal I jo ikke eje det, vel? Så skal det være noget andet. Så skal jeg nationalisere jer, privatisere jer, gøre noget andet ved jer. Men mit udgangspunkt er, at jeg har tillid til, at I kan forvalte den opgave. Og derfor skal vi reguleringsmæssigt, at min politiske tilgang, det er, at jeg er i udgangspunktet skeptisk, når nogen kommer og siger, at jeg skal regulere jer på mange forskellige måder, hvis det bryder ind i den her mulighed for at optimere lokalt. Til gengæld, hvis I så laver noget, hvor det går galt, så gider jeg heller ikke høre på, at I ringer og siger, at staten skal feje op efter jer. Så er det jeres ansvar. For hvis I kommer rendende hver gang, at I gør noget forkert og siger, så skal nogle andre kompensere for jeres inkompetence, så er I jo ikke de rigtige ejere, og så skal vi gøre noget ved det. Og jeg er tilhænger af en lokal ejet fjernvarmesektor.
Jeg er tilhænger af, at ansvaret ligger i bestyrelserne, og derfor så kigger vi på fjernvarmeloftet. Og jeg har haft rigtig god, og tak for det, Kim og andre i sektoren og andre folk i Dansk Fjernvarme, der har bidraget. Vi er i tæt dialog om det. Det, der har gjort, at det har trukket lidt ud, det er, at vi skal være helt sikre på, hvad er konsekvenserne af at fjerne det, særligt på klimasiden. Og det arbejde, det er vi altså meget, meget snart færdige med at have gennemanalyseret. Der har været lidt tvivl om nogle beregninger, der var lavet. Vi har haft en proces, Dansk Fjernvarme har her for nylig givet input. Så det er min forventning, at vi kommer til at tage politisk stilling til overskudsvarmeloftet, inden vi rammer nytår. Så ved I det omfang, det skal laves om, så kræver det lige en lovbehandling og sådan noget der. Og mit håb, det er, at vi lander et sted, hvor det ikke siger, at det skal fjernes helt, men det skal i hvert fald være i stand til bedre at kunne rumme den mangfoldighed, fordi optimeringsmulighederne lokalt vil være forskellige. Jeg ved godt, det var et langt svar, det var en blanding af kærlighed, men også lige tryk på, at I skal huske, at med den ejerstruktur, vi har, og governance, vi har omkring sektoren, så er det jo jer, der bærer ansvaret, og det har jeg tillid til, at I kan forvalte. Der sidder flere tripper for at få ministeren ud af døren over i Folketinget, men jeg vil bare lige kvittere for det, ikke så meget og så sige tak. Vi har nu fået stillet i udsigt, at det der prisloft for overskudsvarme, det er væk inden nytår. Nej, det sagde jeg ikke. Kim, det er jo det, jeg kan jo ikke sige, det er væk, vel, fordi det kræver jo så, at jeg kan lave lovgivning. Det sidste, vi så vil bede om, det er det her med at få, når man gerne vil sammenligne individuelle varmepumper med kollektive systemer, det er, at man får ordet retvisende ind i lovgivningen. Så skulle du ikke høre et ord mere for os i år. Er det ikke fantastisk? Men selvfølgelig, det er jo teknik, hvordan man sammenligner de der ting, men selvfølgelig skal det være retvisende, og selvfølgelig kan man diskutere stolpe op og stolpe ned. Så kan det vel også stå i loven, at det I skal huske, det er, hvis I ruller fjernvarme ud til forbrugerne, til nogle priser, der er højere end den individuelle løsning, markant højere, så gambler I med fjernvarmen. Det er jo alvoren i det her, ikke? Det er vigtigt. Jeg holder af kollektive løsninger. Jeg vil gerne være med til at beskytte dem. Men det er hammervigtigt, at den pris, der møder forbrugeren, den skal forbrugeren opleve som attraktivt. For ellers gør forbrugerne oprør. Og det er det, I skal have blik på. Ikke? Det er ikke fjernvarme for fjernvarmens skyld. Det er ikke fjernvarme for enhver pris. Og som jeg sagde, i 2030, det hele er grønt. Så vi taler om konkurrencesituationen mellem forskellige grønne løsninger. Der er det meget vigtige opgave, at I løser for fjernvarmens skyld, for at beskytte fjernvarmen, og sørge for, at det I tilbyder forbrugerne så også attraktivt over for forbrugernes alternativer. Det er det handler om. Det er godt. Tusind tak, Lars. Kom godt videre.